Det er sådan virkelig den spæde start, det her. Så det er måske det første lag ud af 10. Noget det forsvinder fuldstændig, og noget af det lader man måske stå. Og i starten var det sådan et birketræ, sådan en klynge af birketræ, som står her i byen, som jeg højst sandsynligt har kørt forbi 100 gange, men aldrig har set. Og så var der bare lige den ene dag, der sådan, hold op, hvor kom de fra, ikke? Og så dokumenterede jeg dem rent fotografisk med mit kamera og de der, ikke? Og så sad jeg og legede med at klippe dem ud og lægge dem oven på billeder, og så skete der altså bare en hel masse. Så synes jeg, det er interessant det med at dokumentere de her mennesker på de steder, hvor de nu er, og så flytte dem ind i min kontekst og min drømmeverden. Altså, jeg flyttede dem jo ud fra deres lille betonflise på gaden i New York, og så altså sådan putte dem ind i skoven, ikke? Beskueren kan jo ikke se, om det er et foto, jeg har klippet ud i en avis, eller det er noget, jeg har fundet på nettet. Altså, det er for mig selv, som er det første, som jeg synes, der er den største betydning, at jeg er ærlig over for de ting, jeg laver, ikke? Men også hvis jeg står på en udstilling, så får folk sige, jamen, hvem er det? Jamen, det er bare noget, jeg har fundet på nettet, ikke? Altså, der er jo kæmpe forskel på at sige, jamen, det er sgu ham og ham, eller hende og hende, som jeg har mødt. Det er 3 værker fra min serie White Trailer Trash. Der er folk, der har sagt til mig, jamen, hvad er der nu i vejen med campingvogne? Vi camperer det også, og siger, altså, det er altså ikke lige helt det der med det romantiske fortelt og 2 campingstole, man slår ud, og så sidder man og kigger på de andre, der slår deres fortelt op. Altså det her, det er sådan den laveste del af den hvide befolkning, kan man sige. Selvom der er kaos, så er Stars and Stripes, det sidder stolt plantet ned i en potteplante ude foran traileren. Fordi de er jo utrolig patriotiske, selv om landet måske er skyld i det, der er sket, og de er endt det gængse sted, ikke? Fra min første sådan rigtig succes med 16 Destinies, hvor folk de sådan næsten flåede tingene ned ad væggen, ikke? Og fantastiske anmeldelser, og det vil vi se mere af. Men det var sjovt med den der De Fremmede udstilling. Det her, det var altså damer i burka og mænd med fuldskæg. Og så var der så mange, der sådan virkelig bakkede ud og sagde, altså de sagde det ikke, men man kunne se sådan sige, at det skulle vi fandme ikke have hængende over vores Eilersen sofa eller ude i vores hall, det der billede, ikke? Det var som om, at så skulle de sådan forsvare over for deres venner, nå, støtter du dem eller et eller andet, ikke? Men det var tydeligt at se, at det i hvert fald satte nogle tanker i gang hos publikum, ikke? Og det er jo det, som er mit udgangspunkt med at tage de her emner op. For det er sgu det, der er det mest væsentlige, det er at lave det, som man gerne vil, og ikke nødvendigvis det publikum gerne vil have. Så har jeg sådan nogle papirsting, som når jeg sådan har nogle, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, sådan en kunstpause mellem de store billeder, jeg går og arbejder på. Der kan jeg lege, og jeg kan bare gøre ting, som lægger mig frit for, og der er nogle ting, som jeg laver hernede, som så bliver til ting, som helt klart er noget, som jeg tager med op på de store ting. Og noget af det har jeg bare sådan overordnet for nogen, der bare sådan synes, alle folk de er kraftedeme med nogle svin, ikke? Og har lavet den der står svin på. Jeg har lavet min egen sådan demonstration med en, der hedder Vild med Dans Svin, fordi at når der nu var Vild med Dans, så skulle jeg bare alle andre steder hen og være i stue med det. Det er sådan et sjovt legefri rum, det her. Altså jeg ville have en udstilling i New York på et eller andet tidspunkt. På et godt galleri. Ikke på sådan et galleri, jeg har givet penge for at komme ind på. Men altså på et godt galleri, som synes, jeg laver nogle fede ting. Og det er sådan noget, jeg tror, det bliver ikke opnået, hvis det er sådan, du sådan er
er stor tilhænger af jantelov og undskyld, jeg kommer her-agtigt. Det er sådan et eller andet sted ligesom at starte på ny, når man kommer til udlandet. Hvis jeg udstiller herhjemme, jamen, så er der mange af dem, der kommer og ser tingene, der har set ens ting før og ved, hvad man har opnået. Og så på den måde bliver det måske lidt mere interessant, fordi at man har hørt, at det er gået godt og sådan noget. Det der med at få mere gang i udlandet og forhåbentlig få nogle flere museumsudstillinger, det er helt klart et stort ønske. Og blive ved med at lave bedre billeder og udfordre mig selv. Altså mit eget maleri, det er det mest væsentlige det her.